Thursday afternoon from here. Ja. You can see there, down there, there come again snow. Ja. The water is filled with ice. Ja. So we care til hjem nu, Ja, vi kan ikke køre hjem mere. Stopper. men Stopper nu. Vi stopper nu. vi stopper nu, fordi der er meget traffic. Ja. They're over. Right? Am I saying the right thing? Hvad? Der er meget traffic nu Ja. i byen. Ja. Ja. That's right. Jeg prøver min snakke dansk, Ja. med min mand. Ja, og du snakker meget. Ja, fordi jeg har begyndt forstå. Ja, du vil gerne snakke dansk. Ja, snakke Ja, jeg dansk kan og forstå. forstå. Ja. Jeg kan forstå, hvad du siger.